Vores tilgang til det her projekt har været med en human og samfundsvidenskabelig syn. I det genstandsfelterne er mennesker, vores samfund og heriblandt kultur, institutioner og andre sociale arenaer. Vi har gennem hele forløbet haft en hermeneutisk tilgang, da vi har forholdt os undrende og hele tiden har fået flere spørgsmål til blandt andet, hvad kan det her egentlig bruges til, og hvordan bruger vi det bedst muligt i pædagogisk praksis, osv. Ligeledes vurderer vi, at selvom vi har samme specialisering, er der ingen af de mennesker, institutioner og emner i vores praktikker, der er ens, og derfor skal de jo heller ikke behandles sådan. I det vi mener mennesker udvikler sig og danner sin identitet gennem sociale sammenhænge og konstruktioner, har vi en social konstruktivistisk tilgang til projektet.